Mit navn er Lise Hansen, og jeg har firmaet Vildskov Vision, og jeg arbejder med kommunikationstræning. Og mine typiske kunder er rigtig mange forskellige mennesker. Det kan for eksempel være politikeren, det kan også være en studievært eller en foredragsholder. Det kan også være direktøren, som skal udtale sig på tv, eller en leder i det hele taget. Og det kan også være rigtig mange forskellige sælgergrupper, som har det her element i deres arbejde med, at de skal op og stå foran kunden og performe, når de sælger deres budskab.